Det øjeblik, I alle har ventet på. Den afslørende sæson 2 af Et Bold Eventyr. Sidste sæson, der fik de tre Barcelona-bold, Ternebold og Kongebold tre medaljer. Men det onde er vendt tilbage. Ej, altså, endelig fandt vi ud af, hvordan vi kom op ad den kløft der. Man skulle hoppe, ikke stoppe. Hvad vil de tre helte gøre for at stoppe de fire helte og eksklusive ting? Jeg har kongekronen på. Ikke det. Nej, altså, ikke min krone. Nej, jeg vil have den igen. De er nu stille. Vil I høre noget sjovt? Jeg er med i serien nu. Yay! Og gul bold skal spille som den fjerde af de gode på, ja, de gode hul. Sæson 2 kommer snart.